Og jeg no-klippede lyset altså ikke. Ja. Jeg brugte bare B-testen. Lad mig også prøve. Jeg kan ikke finde ud af det. Det virkede ikke. Ja, det er du nok ret i. Det virkede ikke. Ups, jeg håber ikke det der var mig. Jeg har ikke godt været anden ret til. Tænk dig nok, yes! Jeg havde lige kommet ind uden at snyde, og så skudte du mig. Jeg tror, skal jeg spørge ham. Det vil stadig ikke stoppe mig. Det stopper mig stadig for at komme ind. Fuck, jeg kan stadig ikke komme. Pist. Nå, jeg havde ellers tænkt mig at slæge, men okay. Ui, kan jeg godt plante noget herinde? Sådan noget som money printers. Åbner lige. Jeg vil ikke klokke af jer. Jeg kan ikke komme ind, hvad mon koden er. Jeg gætter på den er 1, 2, 3, 4. Yes, det var forkert. 1, 4, 7, 8. 1. Det er det var.